Så skal vi til Næstved. Det er godt. Ja. Det er en rimte. Det ligner skal, men det er en rimte. Okay. En stor. Ja, det er både. Det kan jeg. Vi er også to. De svømmer allerede opad. De svømmer allerede. Bye.
87. 88. Ja. Åh, ja. Ja. Har du den med?